Men jeg ved, du vil... Hvad ved du? Lidt derovre. Det er okay, der. Ja. Men hvad siger du til det, Elmir? Skal du ud og lave nogle flickflacks? Ja, det er bare top. Den er hård, Elmir. Skal du lave de der flickflacks? Get it. Hvad laver du, mand? Lad os lige tage over til Peter og se, hvad han laver. Hvorfor er det så varmt i dag, Peter? Hvad med at lave det der film? Vi filmer til den der... Hvad med at lave det der film? Kom nu, Elmir. Skal du lave den? Han er nøjer på hunden. Mille versus Elmir. Skal jeg lege med hende, eller hvad? Lege med hende. Hvad mener du? Du skal lege med dig selv, mand. Kom nu.